Kære førsteårselever, i dag skal vi arbejde med en hel masse forskellige ting i forhold til karriere og fremtid og at tage stilling til os selv, men det gør, at vi lige skal have sat en ramme for, hvad er det egentlig for nogle drømme og håb og sådan noget, vi kan rende rundt med, og hvordan er det, vi kan arbejde med dem. Og derfor har vi lavet 2 forskellige opgaver, der hedder livslinjer, det hedder den ene, og livswhat hedder den anden. Dem vil vi bruge til sådan at finde ud af, hvordan er det faktisk, man tager et godt valg, og hvordan er det, vi som skole eventuelt kan hjælpe jer på vej i den her valgproces. For det første kan det være relevant sådan at definere, hvem er jeg overhovedet, når man sådan skal finde ud af, hvad det er, man vil lige nu, og hvad det er, man vil i fremtiden. Og der har vi sådan trukket lidt på nogle psykologiske begreber og nogle filosofiske begreber i forhold til, hvad er det lige præcis et jeg er for en størrelse. Hvor man kan sige, de fleste vil nok have en eller anden erkendelse af, at jeg eller jeg som person ikke bare er én ting. Vi er i virkeligheden en hel masse ting, og vi ved også godt, at når vi er sammen med forskellige mennesker, så opfører vi os forskelligt. Vi har prøvet sådan at dele det ind i 4 forskellige aspekter, og det er lidt fordi, vi synes, de alle 4 er rigtig vigtige for, hvordan vi så skal tage de valg, vi tager de næste par år. For det første har vi sådan tænkt på, at der er det, vi vil kalde kompetence-jeg, altså det, der handler meget om det at gå i skole, eller det at gå på arbejde. Det at have nogle forskellige evner og en bestemt viden. Det er jo en vigtig del af det at kunne fungere i en karriere. Så har vi sat det relationelle jeg op, fordi det at kunne indgå i relationer, og det at kunne være enten en meget privat person eller en meget lidt privat person, jo også har en indflydelse på, hvad er det for nogle valg, vi tager fremover. Så er det noget med det fysiske jeg, altså hvordan agerer vi simpelthen i vores krop, hvordan har vores helbred det, er vi stærke, er vi svage, er vi hurtige, er vi langsomme. Det kan også have en indflydelse på, hvordan vi skal arbejde fremadrettet i vores arbejdsliv og i vores fritid. Og så sidst men ikke mindst, så kan man snakke om sådan et lidt mere sådan åndeligt jeg. Vi har en masse tro og verdensanskuelser, vi har en masse værdier, og de har selvfølgelig også en betydning for, hvordan er det, vi fremadrettet gerne vil indrette vores liv. Og når vi så ligesom kombinerer de her 4 faktorer, så er det, vi sådan kan begynde at snakke om, hvilken uddannelse eller hvilket job vi i fremtiden måske kan begynde at arbejde med. For nogen vil nogle af de elementer være vigtigere end andre, mens det for nogle andre måske er nogle andre ting, der spiller ind. Men for os alle sammen vil de her 4 elementer på en eller anden måde spille ind i, hvordan vi nu strukturerer vores fremtid. Og hvorfor er det så, vi synes, det er vigtigt at arbejde med det her i dag? Vi har prøvet at sætte det op, som sagt, i de her 2 opgaver, og vi synes, det er vigtigt, fordi for det første vil vi gerne have, at vi på en eller anden måde bliver bevidste om, hvad er det så, jeg er for en størrelse, hvad er det for nogle tanker og håb og værdier, jeg render rundt med, hvad er det for en fremtid, jeg godt kunne tænke mig. Og jo mere vi diskuterer os selv, og hvilken indflydelse andre mennesker også har på os, jo tydeligere bliver det også for os at kommunikere, hvad er det så faktisk, vi gerne vil. Så er det selvfølgelig også sådan, at for jeres klasselærer, for jeres studievejledere, for jeres UU-vejledere, så er det meget, meget nemmere at arbejde med jer og jeres tanker i de kommende samtaler, hvis vi på en eller anden måde har noget at bygge det op omkring, og derfor har vi lavet de her opgaver, I skal sidde og arbejde med. Opgaverne er så også en eller anden form for håndgribeligt produkt at arbejde med. Det vil sige, at vi kan også bruge det i den videre proces. Lige nu arbejder vi sådan set mest målrettet på at se på jeres studieretningsvalg, men vi kommer også til at hive de her opgaver frem senere i forbindelse med jeres uddannelsesportfolio, når I kommer længere hen. For det kan godt være, at I tager nogle valg i forbindelse med studieretningen, som så senere ændrer karakter. Det kan også være, at I skifter mening med, hvad det egentlig er, I skal bruge det til bagefter, selvom I har lyst til at blive på studieretningen. Så derfor er det rigtig vigtigt sådan at kunne følge sin egen proces og se den udvikling af de tanker, man har gjort sig. Og så sidst men ikke mindst, så er det selvfølgelig helt konkret det her med blandt andet at kunne træffe et valg i forhold til studieretning. Der er sikkert rigtig mange ting, der allerede har indflydelse på jer nu.
hvordan jeres forældre måske tænker, hvilke kammerater I har i forskellige klasser, hvordan I har det i jeres nuværende klasse, hvordan I har oplevet fagene. Og jo mere vi ligesom gør det tydeligt for os selv, jo nemmere er det også at træffe et valg, der faktisk måske er det rigtige for en selv. Og sidst men ikke mindst har vi sat et hvordan ind. Hvordan er det så, vi skal arbejde? Vi synes, det er rigtig vigtigt, når vi snakker karrierelæring på DIG, at vi tænker sådan cirkulært, at vi har nogle drømme og nogle håb, men at vi også husker på, at de drømme og håb jo kan ændre sig med tiden. Så vi synes et eller andet sted, at som udgangspunkt, så er det vigtigt at starte med oplevelsen, eller det der med at have en erkendelse af, hvad er det, jeg gerne vil, hvad er det, jeg værdsætter, hvad kan jeg godt lide, hvad er det, der giver liv for mig. Ud på det, så bygger man så noget omkring drømmene, men hvad kan man så bruge det her til? Hvad kan vi forestille os, at det her kan føre til, hvis jeg gerne vil bruge de her ting, jeg rigtig godt kan lide at arbejde med videre i fremtiden? Så går vi ned i det, vi har kaldt design. How can it be? Altså, hvordan kan vi måske realisere de her drømme? Hvordan kan vi konstruere en virkelighed, en uddannelse, et arbejdsliv, der gør, at vi kan opnå vores drømme? Og så hvad kan der eventuelt blive det her med at tage magt over på en eller anden måde, tage nogle valg og lære af sin valg, men også nogle gange at tilpasse sin valg. For det kan jo godt være, at man opdager, at der er nogle ting, man havde forestillet sig skulle være på en bestemt måde, som så viser sig at være på en anden måde. Så det er rigtig vigtigt, at vi netop tænker det cirkulært, og måske i løbet af vores gymnasietid kommer igennem de her forestillinger rigtig mange gange, og skifter mening rigtig mange gange i forhold til, hvad er det, vi skal bruge det her til. I det samlede billede skal man dog huske, at når man ender med en studentereksamen, ligegyldigt om det er en HTX, en STX eller en HHX, så vil man kunne komme ind på rigtig mange studier og ind i rigtig mange jobs efterfølgende. Så der er jo altid nogle døre, der åbner sig, og det er utrolig få, der lukker sig. Men vær åben og tag imod og lyt og vær frisk på nogle gange at skifte mening. Og nu vil vi sige en lille smule om, hvordan arbejder vi så med det her, hvem, hvorfor og hvordan. Hvad er det for nogle opgaver, vi gerne vil have til at sidde og lave det næste stykke tid. Lidt om, hvordan vi gerne vil have, I skal arbejde. Der er 2 forskellige opgaver. Den ene hedder som sagt livslinjer, og den anden hedder livs-SWOT. De er lidt forskellige. I må gerne sidde individuelt og arbejde med dem, hvis I foretrækker det. Men vi anbefaler faktisk, at man sidder 2 og 2, helst ikke mere dog, fordi det kan skabe mere forstyrrelse, end det egentlig kan skabe ro. Fordi fordelen med at sidde sammen 2 og 2, det er, at man kan sådan stille spørgsmål til hinandens valg, og være nysgerrig på hinanden, når man sidder sådan og snakker om, hvad er det egentlig, jeg godt kunne tænke mig. Altså, hvorfor vil du det? Hvordan vil du gøre det? Hvad så med det og det og det? At man faktisk spørger nysgerrigt ind og engagere sig lidt i hinanden. Det kan også være rigtig smart at sætte sig med en, hvor man tænker, at man faktisk vil noget helt forskelligt, eller den ene er meget sikker på, hvad de skal, og den anden er meget, meget usikker på, hvad de skal, at man sådan kan inspirere hinanden. Så vi har skrevet hernede, det er rigtig vigtigt, at I ikke sådan forventer at blive færdige nu i det her modul, eller måske i virkeligheden i dag. I får noget tid i løbet af i dag til at arbejde med de her opgaver, og for enden af dagen skal I aflevere det, men det vil være sådan som sagt, at vi tager fat på nogle af de her opgaver igen senere, så det er ikke sådan, at vi forestiller os det som sådan et færdigt produkt, og det skal heller ikke rettes. Men konkret, hvad er det så livslinjer, det går ud på? Livslinjer er lidt konstrueret som en opgave, der er rigtig god til jer, der sådan, tænker sådan lidt mere kronologisk, eller tænker lidt i historier i virkeligheden. Vi har sagt her, I må meget gerne skrive i hånden, fordi nogle gange så hjælper det faktisk sådan på tænkeprocessen og den sådan lidt mere kreative proces for jer, der er lidt mere kreativ. Men ideen er det her med at finde ud af, hvordan er det egentlig, man er nået frem til der, hvor man er. Hvad er det for nogle ting, der har påvirket dig til at ville de ting, du gerne vil, og måske være i tvivl om nogle andre ting. Det er rigtig vigtigt, at man tænker lidt bredt, når man arbejder med det her, for det kan være alle mulige forskellige ting. Vi har prøvet sådan at sige, hvad er det for nogle forhold, der kan være med. Det kan både være nogle konkrete ting, altså man har gået på en bestemt skole, der har haft en positiv eller en negativ effekt på en. Det kan være, at man har haft nogle skift, nogle særlige fag, nogle særlige lærer, et efterskoleophold. Det kan være et eller andet i valget af gymnasie, der betyder noget for, hvor er det, man er endt i dag. Det kan også være en eller anden form for
livsbegivenhed, der fylder noget for en, nogle mennesker, man har mødt, nogle valg, man har taget, nogle åben hus arrangementer, man har været til, et brobygningsarrangement. Det kan også være nogle mennesker, man har mødt i sit liv, der på en eller anden måde har påvirket det. Det kan være, at man har en onkel, der har uddannet sig til pilot, og det er man blevet helt vildt inspireret af, så derfor så synes man også, det skal med, at den her onkel uddanner sig til pilot, og man ser rigtig meget op til ham, så putter man også ham ind på sin tidslinje. Og det kan også være, at det er noget modstand, et eller andet, hvor man har tænkt, det synes jeg bare var rigtig svært, og det gjorde måske, at jeg sagde fra over for det eller det eller det. Jeg havde en kemilærer i folkeskolen, der gjorde, at det synes jeg bare overhovedet ikke var noget. Og så kan man ligesom have den refleksion, der forhåbentlig hedder, måske var det mere læreren end faget, og skal jeg åbne op for nogle nye ting. Men ideen er, at man sådan skriver det sådan lidt kronologisk ned, og så behøver man selvfølgelig ikke huske alle tingene. Det kan være, at man vender tilbage og sætter noget mere på tidligere i linjen, når man nu sidder sådan og snakker sammen. Man sidder som sagt gerne og laver det lidt sammen. Den anden opgave, som vi har kaldt livs-SWOT, det er SWOT-modellen, som nogle af jer måske jo allerede har fået præsenteret i de økonomiske fag, men det er sådan, hvor vi putter den her model ned over os selv og siger, hvad er det egentlig for nogle styrker og nogle svagheder, nogle muligheder og nogle trusler, vi har i forhold til så at nå de her mål, vi eventuelt gerne vil have. Det kan være umiddelbart bare lige det at gå i skole. Vi har prøvet at lade et lille eksempel hernede, at det kan være, at man synes, at man er god til bestemte fag, eller der er sådan kompetencer, for eksempel, jeg er god til at network, eller jeg er god til at skabe venner. Så kan være nogle ting, man ved, man er dårlig til, selvdisciplin, man ved, man skal arbejde med sin skriftlighed, noget i den dur. Så kan det være noget, hvor man tænker, at der er nogle muligheder, hvis det nu er, at jeg for eksempel går i studiecafé, eller jeg går i matematikcenter. Det kan også være, at I tænker, jeg vil gerne være IBB og på studieophold, for jeg tænker, at det kunne modne mig, eller nogle ting i den dur. Og så kan det være, at man tænker, at man har nogle trusler, et eller andet, hvor man tænker, jeg ser lidt for meget Netflix, jeg har en tendens til at falde i. Og så er pointen lidt med den her selvfølgelig at tænke på, at på en eller anden måde, så skal man jo selvfølgelig bruge sin viden om sine egne svagheder til sådan at sige, hvad kan jeg gøre ved det? Skal jeg simpelthen bremse min adgang til Netflix en gang imellem, for eksempel? Eller hvad er det for nogle ting, man skal arbejde med? Det er altså de to opgaver, livslinjer og livs-SWOT. Og ideen er lidt, at man bruger mest tid på den, man synes giver mest mening for en selv, men at man selvfølgelig meget gerne skulle få lavet begge to. Og som sagt, for enden af dagen, altså først der, når I sætter jer ned og uploader og evaluerer kl. 13.50, der skal I være færdige. Så I får altså nogle flere gange i løbet af dagen, hvor I kan sidde og arbejde med det her. Som sagt, brug lidt tid på de øvelser, I synes giver mening. Hvis I går i stå, snak med en klassekammerat, se på hinandens øvelser, inspirere hinanden, snak sammen. Det kan jo også være, at I har nogle af de samme styrker og svagheder. Det kan også være, at I har en masse forskelle, og I måske kan inspirere hinanden til, hvordan er det, så man kan arbejde med de her styrker og svagheder. I hvert fald rigtig god arbejdslyst. Vi håber, at I får rigtig meget ud af at få lidt indsigt i jer selv.